så er den mægtige el her. Du kan få den som hoodie, t-shirt, taske eller penalhus. Hop ind på denmandigel.shop og bestil din mægtige el allerede i dag. Hey allesammen! I dag, der skal vi spille Pet Simulator X. Og som I kan se, så er der pænt mange mythical spammer. Og det er en af de ting, vi skal snakke om i dag. Fordi det virker som om, at Pet Simulator er fuldstændig broken lige nu. Forstået på den måde, at hvis man rent faktisk har Mythical Hunter Passet, som koster, hvad det er, 1800 Robux eller sådan noget, så er chancen for at få en Mythical absurd stor, hvis du også popper din Lock Passet som Lucky og Ultra Lucky. Jeg har i hvert fald fået sindssygt mange. Prøv lige så her. Hvis det her ikke er et fuld team, så ved jeg ikke, hvad der er et fuld team. Hvis du synes, det er vildt, så like den her video og skriv damn, det er vildt. Lige ned i kommentarfeltet. Men altså, vi stopper ikke her, fordi i dag, der skal vi rent faktisk prøve at se, hvor mange vi kan få af dem her. Og så tænker jeg, at de skal gives væk til nogle af jer derude. Vi skal lave en dag, hvor vi sætter af. Og for alvor finder vi en dag, hvor vi sætter noget tid af til, at I kan komme og få et pet. Så giver vi også nogle mythicals væk. Det tænker jeg vil være rigtig, rigtig fint at gøre i hvert fald. Så hvis du synes, det er en god idé, like videoen, skriv ned i kommentarfeltet, og lad os så komme i gang. Alright, som jeg lige viste lidt før her, ikke? Så kan I se jo, ikke? Sidste gang, der er med på den her 62,9B Dark Matter Gold Horse. Og vi har jo altså, jeg har bare grindet off-cam, fordi at jeg er jo rimelig sikker på, at det her måtte være en fejl. At man kunne få dem så let, så jeg har grindet og grindet og grindet, så jeg rent faktisk har flere, end jeg skal bruge lige nu. Men jeg har også grindet, så vi har 291 millioner candies. Og jeg tænker, at vi umiddelbart skal prøve at fyre dem af og se, hvor mange vi kan ende med. I kan se, lige nu har vi 368 milliarder, eller 368 B pet power. Og det er jo altså ret meget, men når alle kan gøre det her, så er det jo totalt umuligt at komme på tavlen. Vi prøver at se, den dårligste på tavlen lige nu har 2,6 trillioner. Jesus Christ, det er meget, mand. Men lad os ikke græde for meget over, vi aldrig nogensinde kommer på tavlen lige nu. Der tænker jeg, at vi skal prøve at åbne det her. Men. 525? Hvad? Først er det ikke 666.000 før? Åh nej, er det her fikset? Okay, jamen, lad os prøve at se. I går var det ikke fikset. Nu prøver vi lige at se her. Vi popper den her og den her. Og så ser vi lige. Der står en ny pris her, så jeg er lidt bange for, at det måske er fikset. Hvis vi ikke ser nogen rimelig hurtigt, så lad os hoppe over på en public server og se, om der står en anden pris på de her. Anyways, lad os lige prøve at se her, om vi kan være heldige at få nogen. Vi tager lige dem her af. Okay, det ser altså ikke ud, som om det er fikset. Der fik vi en legendary. Men det, vi går efter at kunne se, venner, det er, at vi skal, hvis der kommer en mythical, så ved vi, at det stadig ikke er fikset, fordi dem fik vi rimelig nemt. Dem fik vi rimelig nemt, nemlig. Er det en mythical, den her? Det var en legendary. Okay. Jeg kan stadig ikke helt vurdere, om det er blevet fikset. Jeg kan se, prisen af en anden i hvert fald, og det er lidt cray. Jeg er rimelig sikker på, at den var 666.000. Det kan godt være, at der er kommet et hotfix nu, fordi vi har ikke set en mythical endnu. Okay, vi giver den lige et øjeblik mere for at se den næste gang, hun stopper på skærmen, om det bliver en legendary igen, eller om det bliver en mythical. Okay, venner, lad os lige hoppe ind på en public server, og så se, om der står en anden pris på de candies der. Fordi 525.000, det har den ikke altid kostet. Den kostede 666.000, da jeg lavede det her, så det kan godt være, at han rent faktisk har fikset det. Lad os se, om der er nogle server, hvor den koster noget andet. Venner, prøv at se en public server. 666.000. Jeg tror, at det her, det er den ufiksede udgave. Skal vi lige sikre os, at folk ikke kan sende trade request, fordi jeg tror, at det kommer til at gå fuldstændig mok. Okay, lad os prøve den her. Lad os prøve at se, om det går mere mok herinde. Vi skal lige have dem af. Den er i hvert fald dyre herinde, men hvis vi ser nogle mythicals, så er det jo det hele værd, altså. Så kan det godt være, at det koster lidt mere. Lad os lige prøve at se. Okay, er det her, får vi en mythical nu? Der fik vi to legendaries. Wow! Igen. Lad os prøve at se her. Hvad sker der? En legendary igen. Okay, vi har stadig ikke set nogen mythicals. Igen. Okay, det er helt sikkert broken her. Jeg tror på, venner, vi kan se nogle mythicals herinde. Lad os lige prøve at se. Kommer den her? Yes, der var mythical. Okay, så det er helt sikkert, at de har lavet en fix til det her. Jeg tror, Preston har lavet en fix. Så den nye pris, hvis den koster de der 500 eller andet, så er den fixet, så er der ikke mythicals. Men hvis vi går efter prisen på 666.000, så kan vi altså få mythicals stadig. Det er crazy. Okay, jamen så kører vi bare på her. Folk skriver også, oh my god, hvad sker der i chatten lige nu? Og det kan jeg godt forstå, fordi det er rimelig crazy. Og fik vi to legendaries. Wow. Okay, får vi en ny mythical her? Vi fik en ny mythical! Okay, vi skal bare åbne, til vi ikke kan åbne mere. Det er for sindssygt, det her.
Men det, de er i gang med at fixe det, kan jeg se. For det er på min private server, der er det fixet. Jeg fik to mythicals i et hatch. Wow, venner. Okay, skriv ned i kommentarfeltet, hvad I tror, at min pet power bliver på. Jeg tror, den er fuldstændig sindssyg. Det bliver sindssygt, det er. Fuldstændig. Men altså, nu når vi ved, at der rent faktisk er forskel i prisen på de her æg, så må det jo altså også betyde, at Preston og Big Game Studios har vurderet, at der var for stor chance for at få mythicals, hvilket jeg er helt enig i. Jeg er helt enig i, at der var alt for stor chance, hvis man har det her Mythical Hunter Game Pass. Fuldstændig enig. En til. Der var en mere, venner. Holy moly. Okay, jeg er fuldstændig sindssygt, vi har stadig 195 millioner. Der fik vi en golden mythical. Gul mythical. Okay. Vores inventory er fyldt lige nu, venner. Lad os lige tage det her på. Vores inventory er fyldt, så vi kan simpelthen ikke have flere lige nu. Okay, må jeg se, hvor mange mythicals vi har. Vi er simpelthen nødt til at rydde lidt ud her. Alle de her werewolf pets, ved hvad? Lad os køre noget pet fusing. Vi kan også claim herinde. Okay, jeg håber ikke, I så min pet power. Den var rimelig høj. Jeg håber ikke, I så den for mig. Okay, vi skal lige ned og fuse en gang. Jeg tænker, det bedst kan betale sig at fuse lige nu. Tror jeg i hvert fald. Vi kan også lige tage vores bedste pets på her. Eller hvad spillet siger er vores bedste pets lige nu, ikke? Så det er ikke helt dumt det her. Fuse pets. Okay, så det vi gør, ligesom for at komme nemt af med nogen, der er, vi fuser de her werewolves. Alle werewolves og alle flagermuse. Jeg tænker, det er den nemmeste måde sådan lige at komme det til livs på. Vi kunne sagtens lave dem om til andre ting. Men sådan, i den her video, der går vi jo altså efter, at vi skal have så mange mythicals som muligt, så vi kan give dem væk, ikke? Eller give nogle af dem væk i hvert fald. Damn, altså mange af de her, mand. Hold da helt magle, hvor har vi mange af dem. Prøv at se, jeg står bare fuser. Vi mister sikkert noget samlet pet power her, fordi vi fjerner så mange af dem, men jeg tænker det. Okay, vi er faktisk ved at være til bund til dem. Jeg tager bare 12 af dem, og så får jeg jo så et eller andet pet, jeg ikke lige ved, hvad er. Det betyder faktisk heller ikke så meget for mig, hvad de bliver lavet om til. Det kan være, at vi får nogle pets, som vi ikke har. Det kan være, at de bliver til et lidt bedre pet for Halloween-ægget. For mig betyder det ikke det store. Det vigtige er sådan set bare, at vi får plads til nogle flere mythicals, mens vi kan udnytte det her. Så det var den sidste batch. Lad os prøve at se. Nu har vi 388 pets, så vi har altså masser af plads nu. Skal vi se, om vi har fået en masse blurred axolotl. Dem ved jeg faktisk ikke. Vi har fået nogle ghost cats. Dem havde jeg ikke i forvejen. De er da rimelig cool, det her. Det var da ikke et helt bust, må man sige. Anyways, men vi stadig har vores lock på. Vi kan jo selvfølgelig poppe et par mere. Det betyder ikke så meget. Vi har en del af dem lige nu. Så men vi har stadig 3 minutter på det ene af dem. Og vi er nødt til at poppe et par mere. Nødt til at poppe et par mere. Lad os prøve at se en gang her. Så vi popper faktisk bare et af hver her. Og så kører vi på, venner. Okay, det første æg, vi åbner, det er allerede en mythical. Okay, det var en Legendary Grim Reaper. Yeah, nice. Vores andet æg, er det så en mythical? Det var en Golden Legendary Grim Reaper. Holy moly, mand. Og så vores tredje. Lad os prøve at se her. Grim Reaper. Okay. Der var en ny mythical. Ghoul Horse Mythical. I like it. Vi er ved at være til vejs ende nu. Og der var lige en mythical mere. Jesus Christ, mand. Jeg har fået mange. Venner, I skal se lige om lidt. Vi er næsten færdige. Vi har 11,5 million tilbage af de her sådan, candies. Og så hopper vi over på min private server, fordi det er lidt flot at sidde inde på en public server, og så bare bliver spammet i chatten, at jeg åbner det ene sindssygt pet efter det andet. Det er lidt voldsomt, synes jeg. Og folk bemærker det også, tænker, what? Hvad sker der, mand? Er du hacker eller hvad? Nej, ikke umiddelbart. Jeg er bare mega pay to win lige nu. Jeg kan ikke rigtig gøre for det. Alright, vi kan rent faktisk købe to mere. Lad os prøve at se. Så vi køb den der. Og vi kan købe en mere. Lad os prøve at se. Den er heller ikke noget særligt. Vi hopper over på Bloss private servers. Så vender vi her tilbage på den private server. Lad os lige prøve at se, om den er stadig at fikse her. Og det er, at den der står 525.000 for et æg. Så vi ved, at hvis et æg koster 525.000 candies, så er det altså et af de nye æg. Og det vil sige, at det formentlig er nerfed, hvilket det også bør være. Fordi at, prøv at se her, hvor mange mythicals vi har fået. Skal vi lige hjælpe dem, ikke? Så vi har 1, 2, 3, 4... 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. Der er 40 mythicals. Det er crazy. Jeg kunne sagtens opgradere dem til guld og sådan noget. Jeg ved ikke, det kunne jeg godt. Jeg tænker, at det er sjovere at give nogle af dem væk her, frem for rent faktisk at opgradere dem. Og hvad endte vores samlede petpar på?
586B, hvilket er rigtig respektabelt, må man sige. Det er altså ikke helt dårligt. Det er det altså ikke. Og vi har masser af Mythicals. Masser af Mythicals. Vi kunne også opgradere nogle af alle vores Vampire Bats til for eksempel Dark Matter. Vi kunne opgradere sammen med Werewolf til Dark Matter. Altså, der er mange af dem, vi kunne lave til Dark Matter, ikke? Det kunne vi sagtens. Jeg ved bare ikke rigtig, om vi gider at gøre det. En anden ting, lad os lige prøve at se, hvad vores pet collection herover er på. Det er en ting, jeg ikke har gjort så meget ud af. Vi kan komme op på 350 pets. Så kan vi jo altså godt få, hvad det her, et ekstra pet ud. Jeg kunne få en ekstra mythical ud, men altså, Ellen er bare mega dog. Jesus Christ, der er mange. Det er jo altså sindssygt, det her. Prøv at se selv en Rainbow Werewolf. Den er jo altså på 3,03B. Wow. Det er simpelthen slukket oven i roen, det her. Det er det altså. Det er fuldstændig sindssygt. Men venner, jeg håber rent faktisk, I nåede den her video. Hvis I gjorde mig gerne like den. Og så tænker jeg, at vi skal finde en dag. En dag, hvor at jeg optager og giver nogle af alle de her mythicals væk. Til nogle heldige af jer derude. Det kunne ikke være fedt, hvis det kunne. Så skriv ned i kommentarfeltet. Og så ses vi i den næste video. Hej hej.